Yes, journal 18. Effekten er henholdsvis 2 samlede linser og en spredet linse, og disses linsestyrke. Først så med det eksperimentelle. Vi har en opstilling som set her, med en lyskilde her, og vi følger altså lysets retning ind på i det her tilfælde en samlet linse, og efterfølgende ser vi, hvordan de mødes i et brandpunkt. Og vi kan her se, at de mødes i brandpunktet her, eller også det vi kalder fokus, altså store F. Og afstanden fra linsen og til brandpunktet kalder vi brændvidden, og den navngiver vi til lille f. Og den kan her aflæses til at være lige med 4 cm i vores forsøg her. Og herefter så kan vi altså finde linsestyrken stort D, som er kendetegnet ved, eller som er givet ved 1 over f. Altså lige med 1 over 4. Vi er alle sammen med en fjerdedel er lige med 0,25, og det er så 1 over centimeter, altså centimeter i minus første. Og endnu et eksempel ser vi her, og igen kan vi se opstillingen her, at det er en samlelinse vi har med at gøre, og vi har igen vores lyskilde her, og vi kan igen se, at lyset efter det har ramt linsen mødes i et brandpunkt, eller fokus, som vi har her. Herefter kan vores brændvidde aflæses, altså afstanden fra linsen til brandpunktet. Igen her, F er lige med, og den har vi så aflæst til at være 11,5 cm. Ja. Og efterfølgende så kan vi nu beregne vores linsestyrke, altså store D, som vi som forklaret tidligere ved at lige med 1 over f. Ja. Og det er i det her tilfælde 1 over 11,5 cm. Og det er så lige med 0,087 cm i minus første. Og et tredje eksempel kan vi se her. Der er i det her tilfælde bare tale om en spredelinse. Og vi kan tydeligt se, at forskellen på en samlet og spredet linse er, at selvfølgelig at strålerne spredes efter de rammer linsen, hvor de først samlede sig i et brandpunkt herude. Så kan vi i stedet her finde brandpunktet på den anden side, hvor vi blot tegner linjerne tilbage, og de vil så mødes i et brandpunkt, altså her, hvor de stiplede linjer fører tilbage og mødes med strålen her. Og vi har igen vores fokus her, og herved så har vi altså også en brændvidde, som går her. Ja. Da der er tale om en spredlinse, så vil det altså være en negativ brændværdi. Det vil sige, at minus f i det her tilfælde er blevet aflæst til at være 5,7. Og det er så minus 5,7. Ja, det ændres dog ikke på, at vi stadig kan finde vores linsestyrke ved den samme formel som før. Altså at d er lige med 1 over f, og som så i det her tilfælde er lige med 1 over minus 5,7. Og det giver så minus 0,17. Og det er igen centimeter i minus første. Journal 18, det er så lyseprismer, og vi har delforsøget med billeddannelse. Det starter med, at vi har en lyskilde, der er placeret her, og så har vi nogle lysstråler, der går igennem en samlet linse. Det vil sige, at den er fra A, og den er fra B. Så ser vi, at når de kommer herind, så A, den går bare lige igennem og danner et brandpunkt, der er her. Det samlelinsens funktion så er, det er, at når der kommer noget lys her, for eksempel fra B, så går det her på samlelinsen, og så går det her ned igennem brandpunktet.
Men det vi så fik til opgave at forklare, det var, at hvorfor, hvis vi så har et billede herinde, hvis vi måske lægger en 5 kroner, det kommer der et billede op af, hvorfor den så bliver placeret omvendt af, at den er herover. Og det ser vi så, det er fordi, at i det vi har sammenlæggelsens funktion, så kommer den herop, og så ryger det i brændpunktet, men så ryger det modsat af, hvor det oprindeligt kom ind fra. Det vil sige, at lysbilledet, det bliver rent faktisk vendt om. Dertil kan vi så også sige det her med, at vi skulle forklare, hvordan vi kunne gøre lysbilledet størst muligt og mindst muligt. Og det gør vi så ved at variere, hvor tæt på sammelinsen den er i forhold til skærmen. Det vil sige, jo tættere vi tager den på, jo mindre vil de her stråler fra sammelinsen kunne nå at komme ud derfra. Det vil sige, hvis vi tager den her tættere på, vil de her hele tiden rykke indad mod midten. Det vil sige, jo længere vi tager den hen imod samlepladen, jo mindre vil sammenligningspunktet blive. Og omvendt, hvis vi tager den væk fra, jo større vil det blive. Velkommen til farvespredning i Prisme, journal 18. Det vi gør her, det er, at vi viser, at det hvide lys er en sammenblanding af alle farverne i farvespektrum, som der er synlige for mennesker. Det vi gør her, det er, at vi har vores Hudson Lightbox og lige side Prisme, og vi sender så en hvid lysstråle igennem Prisme, og vil her regne med at få et farvespektrum. Og vi får, som I kan se her, at det lykkes. Hvor står der 20 volt? På billedet til venstre ser vi her en tabel over farver i lysets spektrum. Her ser vi først ude i venstre kolonne farvens navn, og så i midterkolonnen ser vi her dens farve, og ude i højre kolonnen ser vi dens bølgelængde, lambda, angivet i nanometer. Inden vi når til den violette, altså heroppe har vi de ultraviolette stråler, og efter den røde har vi det infrarøde. Altså det vil sige, at de ultraviolette har en bølgelængde, der er kortere end 380, og det infrarøde lys har en bølgelængde, der er højere end 740. For mennesket er det kun fra 380 til 740 cirka, at vi kan se farver. Og alle de her farver giver til sammen den hvide farve, som vi sender igennem vores prisme herover. Men det der er interessant ved billedet her, det er, at vi får lysets spektrum, farverne i lysets spektrum herover. Og forestiller man sig ligesom, at man kan vælge den her tabel om, så vi har den røde øverst, og så den orange og den gule, den grønne, den syre, den blå og den violette langs ned her, passer det egentlig meget godt. Vi kan se, at den er orange, og så på den ud i en orange, en gul, en grønlig, lidt syrenagtig blå, og så det sidste den næsten lille i violette stråle, eller farve, undskyld. Men vi skal tage os jagt for, at vi kan vende den her tabel om, og kunne vende den på den måde her. Og der er en grund til, at den røde den ligger øverst, og den blå den ligger ned, og den violette ligger nederst. Og det bliver forklaret nu. Det der gør, at det røde lys selvfølgelig er øverst, det er dens bølgelængde. Det røde lys har en større bølgelængde end det blå, og vi ser her, at det hvide lys kom ind, og ser her, at det røde lys vil vi have gået ned her, og det blå vil vi have her. Og vi vil så have en større vinkel til den røde, end vi vil have til den blå. Så vi kan jo se, at vinklen til den røde er større end vinklen til den blå. Vi har desuden formlen sinus til i divideret med sinus til b er lige med n2 divideret med n1, som egentlig er lige med n2, da n1 er medie 1 til luften, og n2 det er medie 2, og det er glasset. n1, altså medie 1, luften, har en værdi på cirka 1,0. Vi ønsker så, at n2, den jo så er større end 1. Det røde lys har så den største bølgelængde, og det vil så svare til, at n2 vil blive mindre. Det vil så svare til, at når sinus til b bliver større, bliver b større. Så når n er større, er lambda større. Og det er udtrykt ved, at
Som det også er skrevet her. Vi ser det røde lys, lambda, er størst, så derfor må N2 blive mindre, da vi har 1 værdi på 1 i tælleren. Så I dem forbliver en konstant, så når sinus til B bliver større, må B også blive større. Så når M bliver større, bliver lambda mindre. Det vil sige, at der er en omvendt proportional sammenhæng her.